Hej alle sammen og velkommen til endnu en video. I dag laver vi for hver gang vi scorer, så skal vi gå en tilbage af dem her linjer. Indtil da vi kommer hele vejen ned til det der mål. Og de har egentlig fået nye mål siden sidst. Guys, altså lige her. Og Emil skudt lige der. Alright. Okay guys. Vi kommer tilbage, når det er, guys. Vi, har stillet telefonen rigtigt. Og så er vi tilbage, guys. Vi har stillet jer, så I kommer ikke lige til nogen gange. Jeg er bedre. Guys, det kan være, at I ikke nok ser os lige nu, men vi starter på skole. Okay, Emil, han har klaret den. Ej, så er jeg lige rødt 2 med, fordi det her er fandme ikke til så videre. Bro, guys, Emil tager det helt clean. Ligesom det var. Det er faktisk langt. Hvad? Okay, hvad laver du? Det var tæt på. Altså, jeg hører engang en worry. Okay, nu tænker jeg, at vi kan se os. Ej, det er på. Ej, det er ramme sgu da ikke. Jeg er ikke med. Fokuser. Siger de, så ikke har en mål. Fokuser. Okay. Jeg kan se. He's gonna cut the band right there. Jeg kan ikke bare, at jeg skulle op i hjørnet. Det er ikke enkelt. Skal ikke prøve sig. Jeg tror ikke, jeg kan prøve sig. Jeg kan ikke til at se mere så. Du ved, skal du godt smage en tur. Oh, what a clean shot right there. Guys, vi er allerede nået til, det tredje og den anden. Så langt. Det her er det fjerde. Fucking nemt. Fuck, der begynder at være hard. Og I vil ikke, jeg kan ikke have sige det til dig. Jeg har så lige. Altså, jeg ved ikke, guys, om jeg kan se. Fuck, jeg er dårlig. Jeg vil nok gætte på, at du har smisset. Du misser. Okay, hvis jeg scorer first, right? Jeg tager den ikke. Nej, Jeg tager den ikke. Nej! Der var en minus. 2 loser. 2 loser. Det er stadig noget på det samme sted. ikke sådan der. Nej, der er lyst Ej, jeg spillede alt for smart der. Ja. Nej, det var sådan, bare sådan. Hvis du havde regnet der, så var det over. Jeg tager den ikke. Du skal gøre det her. Der er det mål. Vi kan gøre det der, som jeg gjorde. Der er et stykke her. He's a called bang that girl. That's the color. That's the color. Over en på den næste tjek. Okay, vi står på den her.
Og det er jeg også. Der vil være 3 runder, guys. Det her det er den første runde. Den sidste spiller mig og Emil sammen. Men der har vi kun 5 minutter. Nej, vi har 10 minutter til sidst. Det er den sidste runde. Okay. Der gik den, guys. Der gik Emil skud. For fanden. Og guys, så stiller jeg lige igen normalt. Må røre i jorden, før den ender, når der streg. Det kan godt være. Okay. Men det vil køre. Kan vi ikke lige springe den power op? Ej. Hvad? Wow. Det er sgu da min tur! Den går med. Hvis det var dig, så er det fandme. Shit. Ej, hvor det synd for dig. Nu skal vi jo skyde, fordi kan jo ikke aflevere det. Nej. Vi kan også bare lukke op. Fuck, det der, det var close. Nej. Det ved jeg også om. Emil. Du kommer sgu ikke til at score længere, mand. Det ved jeg. Prøv at se der. Nej! Ja, det var helt vildt. Hvorfor har jeg sådan en helt? På grund af, at du har skudt. Ja. Nej. Guys, det går ikke. Ni ved ikke, hvordan det gør. Det er ni ved min tur. Nej. Du har sgu lige skudt din der væk. Jeg vil bare skudt. Nej. Du viser sgu da lige, så det skulle min tur. Skal jeg så spille med dig? Nej. Prøv lige se, hvor clean den er aflevering. Nej, det er fordi, vi er sådan en OP til, at jeg der rammer hul. Ja, så er det også dig. Nej, jeg gjorde det. Har du bare ikke tilbage? Nej. Jo, du har også. Guys, vi bliver okay, så tager du bare lige noget.
Emil, det er jeg fucking gå her til, mand. Emil er nu nede på 2 hjul, tror jeg. Og du er nede på 1. Jeg kommer til at score den her Emil. Så fucking fast! Hvad sagde han i gamle dage? Der sagde man, hvis du var meget godt, så skulle man sige, at du skulle holde os. Ja. Og blev han i mål igen i. Jamen det er jo. Vi kan ikke fortælle mig, at vi er lige gode til fodbold. Og vi så på det, jeg sagde, før vi Jeg tager lige jeres med, fordi det er sidste. Ja, fuck er det ham her, dynen laver. Oh! What a shot! Guys. Fortæl mig ikke, der er et eller andet galt med den her video. Okay. Emil er nu på samme level, som jeg er. Men jeg tror, der er et eller andet... Jo. Nej, så close.
Men guys, vi slutter videoen her, guys. Der kommer en mere efter den her, guys.